grund til panik. Jeg er bare kommet for at se min søster. Jeg har taget en fredsgave med. En af mine mest dyrebare ejendele. Det gyldne skind? Wow, er det ikke et eller andet trick? Harmonias amulet virker rent faktisk. Jeg sværger, jeg er ikke ude på noget. Jeg er lige siden jeg fik denne her, har jeg følt mig som fredens gud. Vegetarisk. Hvis jeg aldrig har deltaget i en trommecirkel, så prøv det. Det vil ændre jeres liv. En stor mælk to go, tak. Perfekt. Du godeste Catwoman. Lad mig hælde en ny op til dig. Så er det nu, du har chancen. Du bliver en stjerne. Ivy, hvor er det godt at se dig. Du ser strålende ud. Jeg har jo sagt, at jeg ikke har katteurt. Au, du får det til at lyde, som om jeg kun besøger, hvis jeg vil have noget af dig. Hvorfor er du her så? Fordi jeg vil have noget. Kom nu, Harley er med. Gothams tøser må holde sammen. Ikke sandt? Kendte du Helena og Troja? Ja da. Hun var virkelig noget for sig. Harley er i problemer. Kom så! Vi er straks tilbage, Aris. Tag god tid. Ingen stress. Jeg bliver her og nyder denne elixir. Hjælp! Er I her også på grund af den store audition? Catwoman sagde, at jeg var selvskreven i rolle som dame i ned nummer 1. Så jeg sagde til Hercules... Det er ikke en sirene. Det er min mor. Hvad nu det? Pollengranat! Det er okay. Lad mig. Hvem har solgt min amulet?